sker rigtig mange ting her i Faaborg i efterårsferien. Og det her, det er altså en lille video, der viser, hvad du for eksempel kan bruge din efterårsferie på. Og lige nu, der er vi på biblioteket i Faaborg, hvor der også sker rigtig mange ting i ferien. Hej, velkommen til Faaborg Bibliotek. Her i efterårsferien, der har vi Skak Amok hele efterårsferien. Det er Faaborg Skakklub, som kommer ind og organiserer, og vi har skak i hele biblioteket. Du kan blandt andet komme til at spille simultanskak mod seniormesteren Per Stendebjerg. Der vil være hurtig skak og skakturnering, og i det hele taget står hele biblioteket i skakkens tegn. Velkommen til. Jamen, der foregår rigtig mange ting på Faaborg Bibliotek i efterårsferien. Faktisk går vi i gang allerede på lørdag kl. 11 med noget, vi kalder Børn lærer børn. Og den her gang, der er det en pige, der kommer og lærer andre børn, hvordan man fletter sit hår i fantasifulde frisyrer. Og man behøver ikke at være langhåret for at være med. Altså, de korthårede kan jo komme ind og lære at flette dem med langt hår. Det er gratis. Og så på mandag kl. 10, der får vi besøg af en dyrepasser fra Naturama, som kommer med nogle af sine egne dyr. Og det er så nogle, man helst ikke vil finde under sin seng. Edderkop og vandrende pinde og sådan noget. Og han kommer og fortæller en lille times tid om de her dyr og viser frem, og hvis man er modig, så kan man komme til at klappe en fugleedderkop. Han siger, den er sød. Så nærmer vi os den første weekend, børneweekenden, på fredag, hvor vi åbner dørene. Vi er nu kommet ud i vikingområdet, og jeg er heldig, vikingerne er ikke kommet endnu, så jeg går lige forsigtigt i kulisserne, så det kan vi lige kigge lidt på. Men det er Heu Smeden, han huserer, og han kan trække tænder ud, så hvis der er nogen af jer børn, som skal have en lille plump eller andet ud, så er han helt klar til at hjælpe jer. Når vi kommer over børneweekenden de sidste to weekender, så vil jeg sige, at hvis man går forbi herude, så skal man være heldig, at man kommer forbi. Det er ikke for sarte sjæle. Du kan også komme ud og køre med veterantog fra Faaborg til Korinth, og det kan du tirsdag og torsdag i ferien. Og det er kl. 11 og 14 fra Faaborg, og så er det så retur kl. 12 og kl. 15. Så er der start efterårsferie, og på Faaborg Museum, der har vi en spændende grafikworkshop, der foregår over to dage fra 11 til 14. Det er tirsdag den 17. oktober og torsdag den 19. oktober. Og det er i samarbejde med Fyns Grafiske Værksted, og Trine Andersgaard, hun kommer og underviser. Og temaet er fugle. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at være med til at lave nogle spændende tryk her. Alle dage, udover det, der tilbyder vi, at børn de kan gå på billedjagt som kunstdetektiver, og alle, der kommer og løser opgaverne, får en lille præmie, og vi har også åbent om mandag. Søndag den 22. i 10. den sidste dag i efterårsferien kl. 15.00, der spiller Faaborg ØH 2. division på hjemmebane mod HC Odense. Det er en tophold for Odense, der kommer på besøg, så vi håber rigtig mange fra Faaborg vil komme og bakke vores egen unge drenge op. Vi håber om, at vi kan snyde Odense og tage en god sejr herhjemme. I resten af efterårsferien, der håber vi jo at se rigtig, rigtig mange familier, enten med bedsteforældre eller forældre. Og noget af det, vi prøver i år, det er sådan set også at sende folk ud i byen, væk fra resten, og kigge på byens ret ude i byrummet. Så I får simpelthen opgaver med ud, og så skal I svare og vende tilbage til os, og så er vi med til at tjekke, om I har kommet med de rigtige svar på spørgsmålene. Og ellers er der to rundvisninger hver dag, kl. 11 og kl. 1:30. Og når man er færdig af resten, så er der også mulighed for at gå i den gamle gård, hvor Valdemarslaget har sat deres jagtlejre op og er klar med en masse spændende aktiviteter. Og nede i banegården på Øhavsmuseet dernede, der kan man være med til at lave sin egen amulet, eller måske snitte en harpunspids. Den sidste fredag og lørdag i efterårsferien, der holder ungdomsskolen demokratifest, der omhandler kommunalvalget. Og det er med masse taler og musik og debatter. Og det sker her på ungdomsskolen i Grønnegade. Vi starter på mandag og har åbent hele ugen fra 10 til 16. På onsdag bliver det ekstra aktuelt, fordi der kan forældre komme med deres børn. De kan få lov til at farvelægge nogle af vores tegninger. De får lov til at lege med vores mursten, med vores tagsten. De får lov til at smøre det hele sammen med noget mørtel. Og hvad der så bliver af det, finder vi ud af, hvad er det sjoveste, det mest, kan vi sige, ekstreme hus, hvad pokker de har bygget, det bliver præmieret. Og det hele, det slutter af med vægteren, der kommer
og går en tur rundt og fortæller små skrøner, fortæller historier om minibyen og slutter selvfølgelig af med vægtersangen.